Hej Jimmy. Fuck dig, Rej. Hej. Ja. Jimmy kan godt lide sodavand. Smagen af katter her. Hej Jonas. Det er fucking synd for ham, det der. Ej, du skal ikke blive rød i hovedet, Jonas. Kom så, skal op. Nu er sådan er glad. Det er derfor ikke. Hvem filmer du? Hej Hoppe. Har du makrel med? Det dufter af chokolade. Get it done, Jones. Fuck, det stinker af en eller anden ting. Hvorfor slår en bøvs? Står der bare en bøvs, der ligger op i hovedet? Har du brug for store muskler, Jonas? Det har Emil. Han kan banke. Hvad skal jeg gøre? Jeg stoppede dit board, Jonas. Lækkert. Emil, kan du se de der 2 duer deroppe? Åh. Hvad er det så? Solsort? Er det ikke duer? Hvem tror du, jeg har til? Det er kraftet med sport, dog.